Ja, jeg ser her oppe i Ræveskiftet, og her er endnu et eksempel på djævlekunsten, altså den hæslige, uæstetiske billedkunst, som går sin sejrsgang verden over, og alle dyrker den, og den består som regel af sorte blikklatter, som springer ud af billederne. Det ser man både hos Claus Carstensen, Katrine Ertebjerg, hos rigtige kunstnere og mange andre. De sorte blikklatter, de stammer fra Rorschach-psykologtest-billederne, som er klatter, der breder sig. Og det er jo nok den mest primitive form for billedkunstnerisk skaben, at ud fra en blikklat se nogle dæmoner eller et eller andet. Og det går sin sejrsgang. Og bortset fra det, så er det jo antiæstetisk og hæsligt og djævelsk og dæmonisk. Hvis man skulle skildre, hvordan ser der ud i helvede, et mentalt helvede, så skal man bare kigge på de billeder, der findes i dag. Og det gælder altså både i billedkunsten, men især jo også går det sin sejrsgang i børnebøgerne. Og her er jo børneillustrationer. Vi kender jo tegnefilm med opløste, grimme personer, skærende sprog osv. Og her ser vi eksempler på disse børnebogsillustrationer. Her er en her. Det er jo hæsligt. Det kan vi jo ikke være i tvivl om. Og andre... Her er en anden en, hvor det bliver sagt en mestertegner, skriver anmelderen Steffen Larsen. Han hylder dette, efter at have hyldet kaptajn Underhyler og Tippe Tissetrusses titaniske trusler. Så det er altså både en sproglig opløsning og en billedligmæssig opløsning. Sproget, det skal helst være volapyk, og det skal være latrinært og så videre. Og billederne, de skal så være pjat og ironi og hæslighed og tegneserie karikaturagtigt. Og her ser vi så endnu mere helveskunst, djævlekunst, den her berømmede mestertegneren, som det kaldes. Jeg kan se, at hendes børnenes hænder, det er gafler, så det er så amputeret og hæsligt, som det kan blive. Det er jo en misforstået Picasso, kan man sige, med skizofrene, himmelvendte øjne, der sidder stiger hver sin vej ud. Og så kommer drengen der efter pigen. Ja, han har også gaffelhænder og et psykotisk, underligt ansigt og et autostrada-rækværk eller hvad til rundt om hovedet, eller jeg ved ikke, hvad det er. Men hæsligt er det, og deprimerende er det. Og det er så symptomatisk for den måde, man laver børnebogsillustrationer, den måde, man tegner på, både i den etablerede kunst og i folkekulturen altså. Det er den nye tids helvedeskunst, endnu et eksempel på det.